Mit navn det er Jan Pedersen. Jeg er ansvarlig træner for håndboldlinjen, og så er jeg med den aldersorienterede træning. Hvad laver I håndboldundervisningen? Jamen det er meget, meget baseret på udviklingen af den individuelle. Det er min opgave at sørge for, at jeg holder øje med, hvilket udviklingstrin de er på, både forsvarsmæssigt og angrebsmæssigt. Altså alle de faktorer, der ligger inde i håndboldspillet. Samtidig med, så skal styrketræningen trænes op ved siden af, og det gør så i samarbejde med den fysiske træner, Jannik, som tit og ofte gør det op i idrætscenteret. Samspillet også med klubberne. Så, men det er enormt vigtigt, at vi ikke træner systemtræninger, og det man plejer at kalde det, men vi træner de der basisting, kaste og gribe og løbe uden bold, med mange forskellige metoder og øvelser på, så de udvikler de faser, og så kan de implementere det op i klubtræningen. Jan, du har med tre årgange at gøre, det vil sige, du har med forskellige hold, og du har med mange forskellige trænere, du skal samarbejde med. Hvordan fungerer det? Det kører fint nu. Altså, det er jo klart, at dengang at vi startede op, der skulle man jo lige finde ind til hinanden, og hvordan der vil ledes. Det er, når der kommer nye trænere til, så skal man jo lige koordinere. Men det er jo vigtigt, at jeg tager den rolle rimelig alvorligt, fordi hvis jeg render og træner noget her, og de render og træner noget andet om eftermiddagen, så kan vi jo komme ud i noget, som måske er noget ikke så godt noget. Med hensyn til skader og så videre, fordi den aldersgruppe, de har nu her, der er det jo meget, meget vigtigt, at vi passer på dem, fordi udviklingstrinnet for dem går jo stærkt, så træningsvalget skal være meget planlagt på kryds og tværs af det hele. Den store hurdle, det kan være, hvis nogle af dem måske vælger at være et andet sted end lige her i lokalområdet af en eller anden årsag, men det er der ikke flere, der er, fordi det ser ud som om nu, at håndbold jo faktisk har overtaget både på drenge- og pigesiden i uge 12 og uge 14 i hvert fald herfra til Sønderborg og så opad til Fredericia. Så det er jo dejligt. Tak, Jan.